Tusinder af lesbiske, bøsser, biseksuelle og transseksuelle var i dag samlet til den årlige Gay Parade. Og i år var et af temaerne ligestilling, også i ægteskabet. Der var bøsser, lesbiske og transseksuelle. De kom fra Venstre til Socialdemokraterne og SF. Og fra store virksomheder som Magasin, Spies, Microsoft og Novo. Fælles var de om at kræve ligestilling, så homoseksuelle også kan kalde sig for rette ægtefolk. Altså det gælder personlig lykke, så er der bare for mig ikke noget, der er mere ægte end noget andet. Så derfor synes jeg, at tiden er kommet til, at vi ser på moderniseret visesritualet på Rådhuset. For de fleste er dagens Gay Parade en slet skjult undskyldning for en god fest. Men derfor kan man jo godt drømme om at træde ind i ægtefolkenes verden en dag. Jeg drømmer jo om at stå hvid bro, ikke? Altså, bare ikke det her, vel? Men noget, der ligner måske. Men ja, det drømmer jeg om en dag. Jamen, jeg går parat i dag for at vise, at vi er her. Og for at vise, at vi også har ret til at være, og vi skal have præcis de samme rettigheder som alle andre, der går her på gaden. Det er sommer, det er sol, og der er homoparade i København, og partilederne, de strømmer til. Så vi bevæger os stille og roligt den rigtige vej. Nu skal vi bare tage de sidste skridt. Hvordan har du det selv med at gå her med bøsser, lesbiske og transseksuelle til alle tider? Jeg har det fremragende med at gå sammen med mennesker, og jeg synes, statsmagten skal afholde sig fuldstændig fra at blande sig i, hvilken seksuel orientering folk har. I stedet for lille kedelig Henrik, så er jo fantastiske Frida Foundation. Ja, lige nu og et par timer frem er der fest på Rådhuspladsen i København med en række danske og udenlandske musiknavne.